Jamen, præget af vejret, så tror jeg, at det bliver en spændende kamp, men en meget lige kamp. Kjeldte kom godt fra start med 6 point i de første to kampe. Vi vandt 2-1 over Vildbjerg og spillede ikke specielt godt, men en arbejdsindsats og 3 point. Og det tror jeg også, det bliver i dag. Jeg tror først, vi kommer i gang i løbet af de første. Jeg tror, vi skal have 3-4 kampe, før vi kommer ordentligt i gang. Det plejer jeg at ligne herinde for mig. Det vil tiden vise. Jeg har ikke været bange, eller det var jeg ikke sidste gang, og det var jeg heller ikke i slutningen af sidste halv sæson, men meget skundet mig, hvis jeg ikke kom i gang nu her i løbet af de næste par kampe. Benene ser gode ud, og jeg forventer et par sidst i løbet af dag, og måske et enkelt mål. Og bud på os selv? Jeg tror, det bliver en 2-0 sejr til os. God kamp. Tak. Thank you.
Jeg synes faktisk, at vi dominerer fra starten af, og vi viser godt, hvad de vil. Det er at slå lange bolde på deres angreb og kantspillere, og det er også det, de gør hele kampen. Selvom vi spiller på udvind, og selvom der er modvind, så kører de bare lange bolde. Jeg synes ikke, de formår noget. Jeg synes, at Sepp, han har det, de skyder på, og så vil jeg sige, at Ole, han spiller nok hans bedste kamp dernede. Så brænder vi mange. Men det gør de også. Det gør de, men jeg brænder godt nok store. Jeg har forbi to gange, hvor jeg brænder, og Iset, han er helt alene med morgenen, hvor jeg brænder. Det må bare ikke ske. Men til gengæld vågner vi lidt op, og så får vi skruet lige. Tag os lige lynhurtigt gæld målet til 3-1, hvor du egentlig skyder for en lang distance på en keeper, der ikke er helt så høj. Nej, men allerede i pausen, der siger Heinz, at deres målmand halder langt ude. Det vidste vi også i første halvleg, så det må jeg sgu give lidt Heinz, jeg hører lidt efter. Så er det bare at få, så kommer sådan en skråt bold, uheldig misser han den. Deres forsvarsspillere, og så skyder jeg bare første gang, og så er han sgu heller ikke så høj, så jeg vil sige, et godt mål. Ja, tak for det, og tillykke med de 3 point. Tak skal du have. Det er fremragende. Jeg gider ikke sige mere. Nej, det er fedt, også godt. Jeg havde jer alle sammen. Ja. Kom nok. Bare lige hold i hånden. Lad os synge for helvede! Der er ikke nogen af jer, der kan være træt i dag, mand. Isse da. Nej, de brækker du. Nej, det kan jeg ikke lade sig. Det er 4-4. Er du ikke, eller hvad? Kom nu, gutter!